Mit navn er Thomas Andersen. Jeg er fotograf fra Haderslev. Jeg har været det i en par år nu efterhånden, og så det er helt autodidakt, men med stor hjerte til det. Formålet med fotograf for mig, det er i hvert fald, at man kan bruge sit kamera som en forlængelse, altså et værktøj, som kan fryse tid, som kan fryse det, man gerne vil have. Jamen, fotografering er en kæmpe del af mit liv, og det er det samme med at træne og male. Altså, alt vil nedfælde sig på papir og formidles til andre. Det er vigtigt. Det er meget med modtageren. Hvem er modtageren? Det er jo det, der er så.